Да-да. Hvad satan? Det er sgu da ikke prins. Hvad så? Hvad fanden skal vi med 34.000 kartoner og grønt luk? Jeg mødte en. Så skal I have børn og sådan noget, ikke? Ja, det kunne da godt være, vi kunne finde på det. Det er jo sådan noget, almindelige mennesker gør. De får børn og bliver gift og går i Tivoli og sådan nogle ting, ikke? En riffel? Ja, er det sådan en splattergevær? Hvad sagde hun hende der? Jeg er villig til at gøre hvad som helst. Jeg vil bare prøve noget nyt. Hold kæft. Jeg får aldrig 4 millioner mellem hænderne igen. Men det er jo ikke dine. Færingen slår os ihjel. Hvor er du? Hvad er så? Fordi her skal vi sove i nat. Skal jeg ikke sove deroppe, Torbjørn? Jeg skal snakke noget om bad! Jeg skal have et bad! Kom over! Jeg stikker om muffen! Wow, jeg skal have noget kog! Det skal der have! Jeg skal der have! Alle de der åndssvage venner, I har, de skal bare holde sig for Stefan og mig. Er du her? Specielt nu, hvor den lille er på vej. Jamen, det der på vej, det er sådan. Ja. Du skal skaffe en flugtbil for det eneste, jeg bad om. Og så kommer du med sådan en lortespasserbus. Så jeg kræfter mig selv, den ikke måtte vække op. Hvad fanden tror du så det der at gøre? Må man overhovedet der, når man er gravid? Så hvad knipper man ikke bare unge lige i hovedet? Hvor er penge, Torkel? Jeg har købt lortet. 1,7. Der står oven i et kondom der, Torkel. Der skal vi sove, sin Torkel. Hvad er det, jamen? Hvad rager det mig?